Goddag. Hvad gør du her? Nå. Det passer. Nå, nu kommer Mark. Nej, nu kommer Sune sgu også. Ja, det har vi jo filmet endda. Ja, det. Altså, det er på grund af, at det her sportsdrengene, ikke også? Vi har jo sådan en gruppe her, der hedder sportsdrengene, ikke? Ja. Så de går ud på, at vi filmer en masse ting, og så ligger vi... Så uploader vi det til YouTube, ikke også? Vores sportsting. Du må tage hele tiden, det gør det ikke. Og i dag, nu når vi alligevel lige har mødt her, ikke også? Ja. Så synes jeg skulle lige... Vi tager en hoppekonkurrence. En hoppekonkurrence. Jeg er imod mat først. Ej, vi tager bare lige en runde her. Så kan du starte. Ja. Hop bare! Og så kommer jeg bag. Hvad er det, vi gør? Hvad er det, vi gør? Nu. Som sagt noget. Jeg skal spise i bussen. Er du nok at gå ind med dig? Ej, ikke tjekke. Sorry. Det er godt. Ja. Next. Er det så mig? Ja, så er det. Husk det. Den var sgu lidt fesen, den der. Ej, synes du det? Ja. Den var god, den der. Den giver. Det er en vinder, den der, Mark. Vi ses bare. Ja. Vi ses. Ses. Ja. Køkken. Hej og velkommen til køkken. I dag der skal vi lære, hvordan man deler en kiks. Og min gode ven, kom bare ind med det samme. Det kan du være med. Så har vi 4 spil af styk. Ja. Det er simpelthen så gode. Okay. Prøv at se her. Prøv at se her, Pibert. Det man gør, ikke også? Det er, at man tager kiksen frem. Så knækker man den over. Altså husk nu, det står inde på neden. Jeg ved det. Her, der er der delt over i 3 stykker. Ja, den er ikke lidt fesen, den her. God appetit. God appetit. Ja, jeg må flytte tørre. Det var det Pibers tips der. Nej. Det er kameramands. Vi ses!